Mor, hun vil gerne have min familie. Og det er hende, der har taget den der jord. Du skal ikke synke for meget sammen, så har jeg armen ude på siden, Rasmus, tror jeg. lige op siden. Og ikke andet på en anden godstand. Nej. Men altså, jeg stropper væk. Ja, jeg har sagt til hende, om hun ikke pointere med en anden farve, så. Jeg går. Er det trænger unikum? Ja. Det har han også et unikum. Det siger han også lidt det der. Så kan man godt sige, at det er lysskæde. Det er lige her bagpå. Hvad er det mærkeligt? Hvor vil du have? Du bør ikke se kæ ud af det. Nej, det er meget naturligt, den måde hun er med. Der er hverken. Der er en del af armen, det er virkelig en del ud af. Fint lille ingeniør. Skal vi hellere på skøjre? Nu kommer farven på en læber. Det får helst.
vi skal have noget. Kan du se, hvordan man vil skue henne? Godt. Lige nok for det der. Det er noget kendt. Det er noget, som man kan få det i noget sådan. Nu gør man sådan en god tid. Hvad fint, den gør det. Hej, den. Ja. Ja, det er så sjovt længere. Ja, det må være en næste måde. Så skal I se, hva'? Det er en fejl fra. Det kan jeg ikke. Vi gør lige. Ja, nu gør jeg. Nu! Det er godt lige. Det ser sådan ligesom det er billede. Det ser det også. Ja, ja. Den her grønne. Skal du i gang herovre? Nej, ikke det. Det er bare, hvad man kan se på. Kunne jeg ikke mig andre besøg? Det var ikke endnu. Jeg tror, du godt fik dig placeret sådan, for du får lige svejet. Ja, det er rigtig pænt. Nej, det er sådan ikke, at det er sådan. Det er jo ikke ret. Man ser ikke sådan ud. Det er lige, at han tager en blik, der og du lige kunne gå der. Det er nemt at farve det, så Nej, det det der var også. det pænt. Det tager på, det kan jeg også gøre. Ja, det er også det. Jeg håber på, at hun begynder at bruge, fordi hun sagde sin lappe. Nu tager hun også det. Ja, Jeg ser bare, nu er det lige en nødvendig. ja, det er det. Hun har lige siddet og kørt på skolen, hvis det står. Jeg fik også selv fra, at hun skulle have mere end 5 år. Jeg kom nogen gerne, han siger, så snakker de først engelsk ting. Så siger jeg, kan du dansk? Jamen det kunne hun godt. Men det var lige, hun kunne ikke ret godt forstå. Så snakkede vi begge to, men så hun troede først, at mine børn alle sammen får nok. Så siger jeg, jeg har 4 ud af 2 universiteter. Så har hun åbenbart, at hun har 2 ud. Og så kunne jeg gå ind og det. Jeg er nogen faktisk i morgen, det var en lille dag. Jo, så tog hun det hjemme fra. Så ja, det er det godt. Jeg tager en god film. Ja. Jeg kan fortælle, ja. Må jeg ikke slå dig lidt hen? Ja. Mega lidt. Det må jeg have. Det var en stor øl. Jeg har sådan Ikke for os da. Ja. Har vi en smash spillet ord? Hun har forstået den sin plads fra. Hvad? Hun har forstået den sin plads. Nej, hun er læsebrille ligesom nogle andre gamle mennesker. Men nu kan Hvem er det? jeg holdt 2 kigger ved, hvor der ikke er nogen i køben. Kan du ringe? Og så en dag. Du har dog ingen, så holdt det at købe af, så kan man sige, at der er vanskeligt ud. Og der hælder sin tæt, man kan åbne op. Ja, hvad? Det gjorde jeg. Kom vi så til. Så kunne jeg holde til at købe sådan noget. Ja, han glemmer der til. Vil du holde også en vej ned igen, hvad er dansker, der skal til at ud for? Så var han udenom. Jamen, de holdt jo helt ved. Vanvittigt højt. Fuldkommen kørt. Jeg skal ikke rynke panden så meget, Rasmus. Bare sige noget. Han vil være træt i bagdelen, det kan jeg se.
skal du have en hud i bagdelen. Ja. Så hold skulderen nogenlunde op, så du ser pænt ud, ikke også? Nu skal du snart helt tegne det, ikke også? Hvis du ellers skal hænge det læret, så kan det også blive godt. Jeg tror lige nu, at du kan få noget lidt. Jeg kan godt forstå det godt. Til at trøjen er klippet sammen af det blå der. Det er lige markeringen, den er lavet. Det skal være sådan der. Mhm. Ja, han er ikke meget gul over øjnene. Ja. Hva? Ja. Jeg tror, at det skal være lidt mindre gul, nej? Lige deroppe over øjnene. Hvorfor det? Man kunne lige op mod næsen, der hvor den lige Du står lige vejen herfra. Ups. Godt nok flot derovre. Ja, man skal anstrenge sig for at smile lidt nu her til start på. Var det ikke afslappet? Nu? Prøv at slappe af. Jamen, du kan ikke se sådan hele tiden. Jamen, det må I da gerne. Det vil Rasmus godt til. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er så, det er så varmt dernede i år. Heroppe, der er bare køligt. Ja, det er dejligt nede i vandet. Er der? Ja, det er dejligt. Ja, der ligger lige op. Det er det, der er mest sjovt af det hele, det er, at lige pludselig så kitter hun det hele over med en hel masse farve. Og så glatter hun ud og alt muligt. Det skal nok ikke flyve. Altså, det var ikke godt, det var færdigt der, fordi det ser ud som om man er død. Jamen, det ligner ikke pandespor, det. Nej, ikke nu. Det er spændende. Altså, jo munden kan jeg godt se. Men prøv at se, så tegner hun hår først den her gang. Det gjorde hun slet ikke ved Rasmus. Det er altså en helt anden måde at gøre det på. Ej, nu kan jeg godt snart se, at det er det håret, det kan vi godt se. Ja,
Du har fået lov til at vandet give derinde. Det ved man jo ikke. Hvad siger du? Ja, han er nemmere at tegne. Det er nogen, der glemmer jo. Ja. Hun tager jo ikke en time. Så det er godt det der, at hun har lavet lidt mere hår, end Hanne har sådan. Jeg kan godt lide den der frisyr, du har fået der på nu. Ja, hun får en anden, inden det er færdigt. Okay. Der er ikke noget. Der er ikke noget lignende. Hele hovedet, det er tykkert. Så nu er du helt udvisket. Vi har vekslet lidt penge. Så vi har vekslet lidt penge. Jamen, har vi ikke flere? Jamen, der er ikke nok til det her, til de 2 første. Nej, det siger hun seriøst. Nej, om hun får det ja, rent, ja. Jeg kommer om 10 minutter. På en eller anden måde så er det nok nemmere at male Hanne, fordi at, hun har mere sådan nogle spidse flader. Ikke end Rasmus han havde. Rasmus han er meget mere nuanceret. Ja, det er nok rigtigt. Det er også det, jeg sagde til Lisbeth. Det er nok, når den første bliver varmet op, så går den lettere. Ja da. Det er lige i gang. Nu har vi heller ikke så ondt i skulderen med ham. Nej, det tror hun på. Nej. Han bliver blæser på mig til, der lige fra start. Jamen, det blæser ikke meget mere. Nej. Jeg fik hans trøje om næste blæse. Ja da. Ja, sådan var det. Jeg tror, der går flere her forbi, hva'? Det kan da godt være. Hả? Men det bliver også en time at gå til med Rasmus. Og det bliver noget af det samme. Der mangler nogle små detaljer nu, det kan jeg se.
taget hende dengang. Ja. De har sin underskrift her. Ja, Ej, jeg er det vil tøj i ikke flot? øjnene. Det gør hun også. Ja, Lise. Afgørende. Ja, jeg er nu også. Tår i øjnene. Sygt derhen igen, han. Nej da. Nej, en underskrift. Ej, hvor er den pæn. Ja. Ja, det er flot. Hun er meget flot. Ja, så... Hun er bedre til det, end vi andre, når vi har... Hun skal have en pause. Ja. Ja, ein bisschen. Ja. Ich koche Mittag, Essen. Mm. Ja. Ja. Ein bisschen schwimmen. Ja, nemlig, ikke? Jeg må Ja, væggen, ja, væggen, lige ja. nøjagtigt. Det billede. Dann kommen Ligger hun bare billedet herinde? Men det ved jeg ikke. Ikke? Hug om til den anden side herom. Her, du hedder den bitte der. Så, hvad hedder du? Den store? Jeg hedder Rebecca. Rebecca. Mm. Her er Lone. Mm. Kan du godt se det, Hanne? Det ligner bare mig. Prøv at tage det af mig. Men den er da helt væk. Hvorfor skulle den ligge her og glo? Men er det begyndt på en derovre? Hun stoppede jo. Jamen, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg tror, det var hende, der kom og bad om tid der i Hvorfor morgen. har hun så ikke kommet ud? Nej, fordi at hun havde nok, fordi at hun havde jo også inde i os her kl. 6. Så ville hun ikke lade os, som havde bestilt tid. Det ligner hende i hvert fald meget, hende der. Jeg kan ikke se Kirsten i det der. Nej, det kommer. Kirsten er nemlig lidt mere markeret, end jeg er, tror jeg. Jeg er nok ved at være lidt mere grå. Hvor lang tid er det siden hun startede? Det er ikke ret lang tid siden. 20 minutter max. Så er hun så langt. Det går da. Jeg må ikke komme til at røre ved hende, ven. Vi har fred og ro til at tegne, ikke? Nej. Hvorfor skulle du ødelægge noget? Det kan også være, at dækselskabet det ryger ud nu her, når jeg får lavet nyt køkken. Hvad vil du så have? Ikke ret meget. Måske den står ude i køkkenet. Fordi så kan jeg have alt mit porcelæn ude i køkkenet højst sandsynligt. Hvis de skab, der kommer til at stå der lige indenfor. De nye skab. Kan I stå der, hvor køleskabet står? Nej. Jo. Lige nok, ja. Så er det også så nær ved. Lige nok. Så er der ingen grund til at have noget derinde. Jamen, det er så flot. Det er så fint, det der. Så have sådan en hånd. Se en evne. Se en evne her. Det kommer mere med, at jeg ser stå Kirsten på. Mhm. Det er godt. Det er mere med udtalt nu her. Hun er ved at se på håret. Hun har sat den mig, når så hun har handlet til, så siger hun, det ved jeg ikke, det skal du sætte mig.
Hun vidste ikke rigtigt, om hun skulle have det lidt højere, eller hun skulle have det lidt. Nej, men det er pænt, når de skal stille lavt. Hvad? Det er pænt, når de skal stille lavt. Jamen, det, hun havde bare lige der har hun sat klemmer i. Hun Ja. vidste ikke, om du skulle have lidt højere. Men det tror jeg ikke, det behøver. Ikke til hende. Vi sad i siden, Ja, det sad det så er så sødt. sød. Ja. Og så pænt, at hun får bæk for ansigtet. Men jeg tror stadigvæk, det er lidt farvet, der har ikke. Når hun ser på lærret. Men så skulle du lige have faren med til. Jamen prøv at se. Ja. Hvis nu hun havde en hvid blod for hende der, så kunne vi så tage efter. Mm. Men så laver de måske, det kan være, hun laver baggrund. Jamen det regner jeg sådan til, at hun gør. Ja, for ellers bliver hun lidt bleg, for hun har en rød sløjfe, og det hjælper jo. Både det og så det røde tørklæde. Mm-hmm. Ja, men så se hendes kind herovre, hendes højre kind, billede der, jo. Ja, hun har et smilende ansigt, og det har hun altid haft. Altid. Hvorfor bedstemor kender hende ikke til dagligdagen? Ja, hun har et smilende ansigt, hvis du ser på hende. Øjnene, der smiler. Ja, jeg kender hende. Det kan da også blive sådan, hvis hun opsat for mig, men det tager jeg da ikke ganske roligt. Jeg har jo fortalt, at det koster mange flere muskler og se sol end smede. Ringer hun det? Nej, det er ikke mere. Du kan ikke se ret meget på stolpen på hende. Jeg vil ikke se hendes Kan du det? Ja. Jeg sidder også. Jeg synes, jeg godt kan også. Nej. Ja. Nej. Man kan få en for nu. Hvad? Man er ved min smor. Skal ikke røre ved noget. Bare sige stille. Så er det så spændende. Ej, hvordan en køn tøs. Jamen, regner med dem der. Jeg må ikke begynde på dig. Sikkert ikke engang se det fra. Jo, nu skal du så bare sidde stille, så skal vi. Ja. Jeg kan ikke forstå ham. Hvad gør han? Jeg var dem tilbage, der ikke noget for at se, hvad der er. Okay. Nå. Ja. Hvordan kan det gå helt? Det bliver sådan en aften. Ja, det har jeg allerede. Så. Ja. Jamen det skal hun nok fiske ud om lidt.
Ja, der. Min mand ligger herovre. Der er næste der. Han kommer til mig. Min mand ligger derude. Hvorfor er du kørt? Fordi jeg havde ikke bestilt tid. Nå, det er lidt bedre at forstå tingene. Jeg kan ikke forstå, hvorfor Så der skal kommer. jeg vente til... Kom ud. Jeg går op til frisøren. Hvem er det? Skal du komme? Ja, jeg er ikke færdig. Hvornår skal du det? Efter mig eller noget? Det tror jeg. Er det okay? Jeg skal med efter her. Vi ser jo klokken 8 eller noget. Det er lidt senere, tror jeg. Men det er kun taget en god time, det her. Hvad er klokken 9? Den er næsten tid. Snart færdig. Om en time cirka. Skal du til der? Nej, der skal du til her. Nej, lige skal til nu her, ikke også? Nå, hun er færdig. Så skal jeg til. Hvorfor er det ikke, vi kunne ikke få vores med hjem med det samme? Men hun ligner Hvad? Hvorfor har hun ikke rammer med i dag? Nej, fordi hun har jo ikke alle rammerne til at stå hjemme. Bliver man ikke overrasket, når hun kommer til det? Jeg synes bare, det er så kønt. Okay. Det er egentlig ikke. Der er mange ting på endnu. Der mangler utrolig mange detaljer, der mangler endnu. Det er nok fordi, man har så mange detaljer, og man ikke ved det så meget. Jeg har også mange detaljer, og hun skal med. Min næste den bliver nok ikke så svært. Også det her. Det er ikke noget. Ja. I vil være der, Kirsten. Så en tydelighed med det der. Nej, men det er nu egentlig godt nok, synes jeg. Det er fejl, at de tydelige nok. Det ved jeg ikke. De er vist ud over det hele. Du skal helst ikke frygte dig for meget, Kirsten. Jeg skal da ikke til nu. Jeg kan komme ind i et sted. Du vælter mig. Du må godt gå. Jeg synes faktisk, så er en fregner med. Der er ikke ret mange fremme med. Jeg tror ikke, at de er ret nemme at se, når det er sådan, du er i det hus der. Gør jeg heller ikke noget? Det er sådan, det er op. Okay. Det er bare rigtig flot. Nej, det er det. Nu ligner det rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Og det går hurtigt. Ja. Minimalt på spidsen over siden af. Men det, hun kan få hovedet lavet så skævt, fordi håret det skal hænge derovre. Ja, det. Der er ingen andre, det kan man jo ikke finde på at lave hovedet så skævt over i den ene side. Nej, vi ser helt. Det kommer. Ja. Det passer med det hår, der hænger der. Det skal passe ned i det hul der.
Nu har jeg set begyndelsen og slutningen. Og midt i, nu har jeg snart set. Du skal ikke se, at stiger så meget, Lisbeth. Du bare godt se normalt. Du skal ikke være så stram i hovedet. Det er svært at sige på hvad. Jeg ved godt, det er rigtig godt. Ja. Nogen skal til øjnene, det må jeg sige så. Jeg skal nok sige, at det skal En gang imellem skulle sådan tænke på mig sådan lige at smile lidt, ikke også? Man gik med Kirstens røde næse, den kom ikke med, vel? Nej, det var ikke galt. Nej. Jamen, hun kan nok se, hvad der er sol, og hvad der ikke er. Hun spørger nok også, så det er nok lige meget. Så kan du se at tænke over, hvad du vil sige til hende. Jeg siger måske nej. Så er det jo det, du gerne vil, jo ikke også? Nu skal man ikke straks øjnene. I hvert fald herinde. Nu bliver det munden. Så ser hun den stivt over igen nu. Man kan ikke så stiv. Hun skal være lige her tid. Hun tager lidt ekstra mindst. Du skal være lidt glad nu. Så. Nej, det er jo farbror og mor, vel? Hun går hjem og begynder at lave aftensmad. Ja, og jeg sagde, jeg kommer snart hjem og hjælper hende. Så vil jeg ned og se slutningen. Du har heller ikke haft den. Du kan godt have den lys bluse, der står. Ja. Så kan have Ham den på lys lyset. bluse. Ja. Om der er Patrick. Ham den anden, han er gået og spise. Men jeg tror heller ikke på ham. Jeg tror, han er ene barn. Hvem? Det kan godt være. Så snil i munden.
Jeg tror nok, hun er det er det, der går nu, men... Jeg kan godt sætte lidt op. Den passer nu meget godt til de store der. Så hun skal have meget mere mørk. Hun er meget mørk i forhold til I forhold til... Jeg har ikke engang været vidt endnu. Hvad? Jeg har også på flight min meget her i solen. Ja, jamen, det er ikke så mørkt som Lisbeth alligevel. Nej. Hende, hun er mørkt over det hele hendes før. Det er sådan. Jeg har alskens farver. Alskens farver. Jeg resten af rødhånd. Jamen, så kommer det lidt mindre. Og du har lysere, så Lisbeth. Jeg er bare grå. Det er gamle grå guldlåne. Det er ikke mere til nogen. Hvad? Det er ikke mere til nogen. Jeg tror ikke bare, han vil. Jeg tror bare, han vil med til det. Nej. Jeg vil ikke, hvis det er sådan, at... Ej, hvor det Det går da lille. helt vildt. Det er så flot. Det er så flot. Ej. Kig du nu bare ind på hende, i stedet for at kigge på de andre. Ja, Det er helt vildt smart, Lina. Ja, det er så flot. Hvad laver du? Så kigger jeg til. Der er også mange. Nej, jeg Men tror, så det ikke er godt. kigge den. Jeg Der er tror også nogle små simpelthen, fluer. Nede ved, vi har sat en masse nyfløs ud. Og så nogle små fluer, der kommer ned til os. Det er det skidt. Ej, hvor er det lille hund. Jeg synes, det er flot, det billede af dig, Kirsten. Ja, det synes jeg. Der var en lille fugle. Nu får hun de mørke hernede. Hvor nu kommer det her. Man kan tegne sig frem. Ej. Hvor langt er maden? Er den færdig? Den er slet ikke begyndt. Den skal vi hjem og til. Men vi har lavet den nu til. Ej, vi har lidt. Vi mangler Ja, vi mangler bare til varme. pølserne og så brød. Jeg har lavet det andet. Det er virkelig. Det kunne du bare lidt bruge på. Så lader du den lidt ud. Så nu har jeg en død. Så, hvor kan den? Nu får den lidt køle op. Hvad? Nu skal hun lige starte. Jeg tror ikke, min gemal han går med til. Kan jeg, hvad hedder Jeg vil det? gerne. Ellers skulle I skulle Jeg vil begge tegne have sammen. Ja, det Tegne sammen, så.
kan man også. Halsen. Og kravben. Nu kommer Jeg vi skal ikke til. tænke på, at vi kan sige, Kravben, nu kommer vi til. Hej, mor. Lisbeth har sådan en markering lige på mig. Ja, det synes jeg også. Det var også meget markeret. Og Kirsten, hun fik hende ret sådan en to. Ja, det var også markeret. Det var så det ikke. Det er markeret. Ja, alt det øverste. Buen også foran. Det bliver... Jamen, det er det, jeg siger, det kommer til at ligne en skuespil derinde. Altså, hvad får jeg med? Hvad mener du? Håret, det kommer med, mor, bare ude. Jamen, jeg får helt med. Det kommer Hvad hedder det. Hvordan har du sat dit hår der? Sådan. Er det en Det er en hest, Nej. Det er jo sådan en løs hår. Hun kan da ikke være i aften. Hun kan da ikke være. Hun har en, der ikke er helt færdig. Det er sådan, den natur. Nej, det synes jeg ikke. Fordi hun går mest sådan her til daglig. Jamen, det er også det. Vi går lige herop, hvor der står pizza på. Ikke så kommer bare derop. Nej, det er godt. Mor, skal der pizza på sådan et krig, hvor de er tegne? Får hun lidt fedt. De spiller her ikke så forbrændt, så det passer godt. Så, Lisbeth. Luk øjnene, Lisbeth. Og så siger 1, 2, 3, så lukker du. 1, 2, 3, nu! Så må du godt. Ja, det var flot. Ej, hvor er det godt. Perfekt. Sådan noget, jeg har ikke noget der. Jamen, det ved jeg ikke. Nej, du skal sige, hvis du ikke vil have den med. Hun lader Den bare... skal jeg have med, fordi det er naturligt. Jamen, så tegner hun den også. Så tegner hun den også. Hvis hun, der hun ikke ved om den med, så spørger hun. Skal den der med? For eksempel, hvis du havde